Hej alle sammen. Jeg vil byde jer velkommen til Mediologi med det her video. Mit navn er Ali Ojolu. Jeg er assistent professor her på Aalborg Universitet i København. Og jeg skal være jeres semesterkoordinator, når I starter på Mediologi her om lidt. Og jeg tænkte, inden vi mødtes, kunne det være meget rart for jer at have en idé om, hvad det er, vi skal til i gang med, eller ikke skal til i gang med, når I starter hos os på Mediologi. Jeg har selv læst Mediologi bachelor og kandidat. I sin tid, så har jeg været i industrien i et års tid, hvor jeg arbejdede med computer vision og ansigtsgenkendelsesalgoritmer. Så kom jeg tilbage til Aalborg Universitet, hvor jeg lavede en PhD omkring noget med virtual reality, og hvordan man kan bruge virtual reality til at hjælpe børn med svær autisme, eller autistiske børn. Og så fik jeg lavet en postdoc her, og så nu er jeg assistent professor, og jeg får æren af at velkomme jer og hjælpe jer med at komme godt i gang herude på Aalborg Universitet og på Mediologi. Og her på Mediologi, som det stod heroppe, her designer vi, det er et sted, hvor vi designer og udvikler applikationer eller teknologier for mennesker. Det er vores hovedformål. Det er mennesket, og så teknologier, og så design. Det er det, vi prøver at arbejde meget med. Så det der med design and develop, teknologier og mennesker, det er nogle af de emner, I skal fordybe jer rigtig, rigtig meget med i løbet af jeres mediologikarriere de næste 3-5 år, afhængig af hvor længe I beslutter at blive hos os. Hvad betyder teknologier? Hvad er det for nogle teknologier, vi råder med? Og så videre. Det kan jo være mange ting. Det kan være alt fra computerspil. Jeg skal lige vende mig til højre og venstre her. Det kan være alt fra computerspil, som kan være mange af jer er her for, altså af den grund. Og det kan være, I kommer til at lære, hvordan man designer og udvikler computerspil. Igen, husk med et formål, menneskerne. Det er herovre, yes, menneskerne. Så kommer vi til at arbejde med, I kommer til at lære lidt omkring, hvordan man kan lave visuel produktion, film, 3D, filmeffekter. Vi har folk, der har fået job i filmbranchen. Det er ikke noget, vi har sådan kæmpe fokus på, men I færdigheder, I får på Mediologi, kan I bruge til at arbejde med for eksempel 3D-effekter og den slags i filmverdenen. Og ja, selvfølgelig også 3D-animationer kan I komme til at arbejde på med. I kommer til at kunne lave kunstinstallationer, så som det her, altså hvor man bygger for eksempel en gulv. Det her kunne sagtens have været et mediologiprojekt, hvor man kan sætte et kamera op på loftet, og et projektor, det her kamera kan blive programmeret til at tracke, hvor menneskerne bevæger sig hen. Og når det så har tracket det, så kan den så give noget visual feedback ved hjælp af projekterne. Så projektoren kan smide billeder ned, de steder kameraet kan se folk er, og man kan bygge lege, man kan bygge installationer og den slags. Det er noget, I kommer ind på meget på 3. semester særligt. Eller på samme måde, ikke, så kan man også lave interactive walls, som vi kan se herovre. Igen et kamera, der kan track folk. Så det er en meget kreativ uddannelse. I kommer til at råde med lydinstallationer. I kommer til at have virkelig meget om lyd, særligt på 4. semester. I kan vælge at specialisere endnu mere i det på kandidaten. Kunstinstallationer. I kommer til at arbejde med sådan nogle som Uno og Arduino, hvis I kender det. Og så kommer I til at bruge værktøjer som Unity Game Engine. Og Unity Game Engine er et dansk engine, som kan bruges til at udvikle virkelig mange ting. Og det er noget, I kommer til at kigge meget mere på her på 1. semester allerede nu. I kan også arbejde med Unreal Engine selvfølgelig. I kommer til at for eksempel arbejde med Adobe-produkter. I kommer til at arbejde med et program, der hedder Predator, osv. Det er alle de her ting, I ser her. Det er nogle af de her værktøjer, I nok kommer til at råde med, mens I er hos os på Mediologi. Programmeringssprog og SDK'er og udviklingsenvironments af forskellige slags. Mediologi er et sted, hvor når I er færdige, så har I en værktøjskasse, hvor jeg har puttet alle eller mange af de her ting, eller nogle af de ting, jeg ikke engang har med her, i jeres værktøjskasse, og kan komme ud i industrien med en baggrund, der hedder, jeg kan designe og udvikle ved hjælp af de her værktøjer. Og design og develop, det er en ting. Hvad er det så for nogle teknologier, vi arbejder med? Det kan jo selvfølgelig være computerspil, ikke? Det kan være PlayStation. Altså ganske almindeligt, for eksempel computerspil, PlayStation-spil, whatever. Men det kan også være virtual reality, altså det er PC virtual reality. Eller det kan være PlayStation virtual reality. Altså vi har på Aalborg Universitet i København 4 laboratorier, for eksempel Multisensory Experience Lab, som jeg er medlem af, hvor vi forsker virkelig meget i virtual reality, og I kan lege VR-briller hos os, og vi kan lave projekter omkring det, eller augmented reality-briller har vi også. Augmented reality-briller som det her, I ser her, goddammit. Det skal nok komme til mig det her på et eller andet tidspunkt i løbet af det her præsentation.
Men ja, i Multisensory Experience Lab kan I både låne stationære computer med RTX 3080, 3090 Ti grafikkort, hvor I kan sidde og udvikle fede VR og AR-applikationer. Og vi har også noget som HoloLens 1, HoloLens 2, Magic Leap, Oculus Quest, Quest 2, HTC Vive Pro med eye tracking og alle mulige andre VR-briller. Det var så teknologierne, og det er bare noget af teknologierne. Igen, I kommer til at arbejde med så mange forskellige teknologier. Det er jeres egen fantasi, der sætter grænser for, hvad for nogle teknologier I kommer til at arbejde med her hos os. Men det jeg personligt synes er virkelig vigtigt her på Mediologi, det er det, at I kommer til at arbejde for mennesker. I kommer til at bruge de kompetencer I får i forhold til design og udvikling og teknologier. Ikke kun for teknologiens skyld. Vi lærer det ikke kun for teknologiens skyld. I skal lære det sådan, så I kan gøre menneskers liv til et bedre sted. Derfor her på Mediologi går vi også op i, at I har en forståelse for, hvordan I kan finde ud af, hvad menneskets behov er. Hvordan kan I analysere menneskets behov? Sådan så I kan designe og udvikle en teknologi, der kan hjælpe et specifikt målgruppe, det kan have et specifikt behov. Så hvis vi går videre her, for eksempel et behov hos et menneske, og igen, som det her sidste slide her skulle vise, det er, at mennesker kan være meget forskellige. Mennesker kan have forskellige behov. Mennesker kan være, altså alt fra, folk der arbejder med banker og så videre, til en bager, til en whatever. Folk har forskellige behov, forskellige handicap, forskellige kompetencer og så videre. Så det skal I lære på Mediologi og analysere, og så designe og udvikle en produkt, en teknologi til dem. Det kunne for eksempel være ældre. Yes. Det kunne være ældre, som for eksempel har svært ved at blive gammel, komme på plejehjem, har svært ved at motivere sig for at motionere, og motion er ret vigtigt hele livet, også når man bliver gammel. Hvordan kan en mediolog gøre noget ved det? Der har vi haft flere projekter og forskningsprojekter og PhD-projekter, hvor mediologer har kigget på, undersøgt målgruppen, været ude på plejehjem, snakket med de ældre, snakket med dem, der arbejder med dem, snakket med fysioterapeuterne, involveret dem i designprojektet. Og så har de udviklet virtual reality applikationer eller skærmoplevelser, som arbejder sammen med motionscyklen. Så jo mere du cykler, jo hurtigere kommer du igennem en virtuel miljø for eksempel. Eller vi har haft en anden PhD-studerende, som lavede et projekt, hvor man kunne tage 2 VR-briller på. Så kunne for eksempel 2 venner, som var ældre, de kunne sidde på en tandemcykel, og sammen opleve den verden, de cyklede igen med deres motionscykler, og så snakke om det, så det både bliver til noget socialt, og noget, der sådan sat gang i deres exercise og så videre, ikke? Så det var et problemstilling. En anden problemstilling kunne jo være for eksempel børn, der skal lære om geografi eller whatever. Så det kan være det gamle, det kan være det helt lille. Hvordan kan vi designe en app, der hjælper og motiverer børn i at lære noget omkring geografi? Det er også noget af det, I kan komme til at kigge på. Læringsapplikationer. Og en anden ting, som I, med mennesket, som I kommer til at lære en del med, særligt fra start af andet semester, hvor I har et felt, der hedder interaktion design, det er, hvordan kan I designe, også det er ikke kun digitale ting, det er ikke kun virtual reality og computerspil, det kunne også bare være en physical interface, med knapper og alle mulige ting, knobs man kan dreje på osv. Hvordan designer man det på en måde, så jeres bruger ikke bliver helt forvirret over, hvordan fanden kan jeg bruge det her kaffemaskine for eksempel. Hvad for en knap skal jeg trykke på, for at kunne lave en kop kaffe, hvad for nogle knap skal jeg dreje på, for at kunne bestemme, kværneniveauet på mit kaffe. Kaffe. Men ja, det kommer jeg også til at lære lidt mere om. Og jeg skriver personligt PhD omkring det med autisme, det her det er et billede, jeg har taget af en af de personer, hvor jeg gerne vil evaluere en af de produkter, jeg har udviklet i virtual reality. Og ham jeg tog et billede af, han var fysisk på en skole, speciel skole i Rødovre. Men det så sker, det er, at jeg lavede VR-applikationer i løbet af min PhD, hvor jeg kunne placere ham på en virtuel vej, hvor han kunne træne og krydse vejen. En virtuel legeplads, hvor han kunne træne det med at lege med andre børn, socialisere med andre børn. Supermarked, hvor han kunne træne og handle og arbejde med social angst osv. Så det er bare nogle eksempler på, hvad det vil sige at arbejde med mennesker, som har forskellige behov her på Mediologi. Og I kommer til at kigge virkelig meget på det med mennesket og analysere deres behov. Finde ud af, hvordan I kan udvikle og designe noget til at imødekomme de her behov. Og hvordan gør vi det så? Vi kører igennem nogle steps hver eneste semester, når I starter hos os. Og de her steps
de starter altid med, at I skal identificere et kravspecifikation for jeres bruger, eller flere kravspecifikationer for jeres bruger, som skal så ende med at blive til en problem statement. Det kommer vi tilbage til lidt senere. Men man skal starte med at establish a requirement. Hvilken behov har jeres bruger? Hvad er problemet? For eksempel et problem kunne være, jeg vil gerne gøre noget, så autistiske unge med svær autisme kan have nemmere ved at gå ud blandt andre mennesker og handle ind. Det kunne være et problem, jeg skal arbejde med. Så skal jeg lave nogle krav for det. Min træningsapplikation skal være tryg for brugeren at bruge, for det er en krav. Min træningsapplikation skal være intuitivt og nemt at bruge, det er et krav. Min træningsapplikation skal helst kunne placere brugeren i en syntetisk virtuel supermarked, hvor vedkommende kan i en tryg miljø træne det med at handle i en virtuel verden. Det er et krav, osv. osv. Det kommer vi i samarbejde med jeres vejleder, som jeg kommer tilbage til lige om lidt, til at arbejde meget mere på, også i fremtiden. Næste skridt, når I analyserer jeres problem og danner en hel masse kravspecifikationer, så skal I til at gå i gang med at designe. Og jeg vil blive bedre til det der højre venstre. Så skal I til at gå i gang med at designe. Og det her design, det er ikke noget med at implementere endnu. Fordi det implementering tager tid. Og tid er noget af det eneste ressource I har, når I arbejder her. Men I skal først designe et løsning til jeres problem, og det gør I på papir. Det gør I ved at skrive for eksempel scenarios, step-by-step flow-diagrammer og den slags, som I kommer til at lave meget mere af i løbet af jeres uddannelse. Men I designer jeres løsning, og vi kommer til at give jer værktøjer til at teste jeres design allerede her, inden I begynder at bruge tid på at programmere det, udvikle det osv. Det her, I skal være kreativ. Det her, I skal finde ud af, hvordan kan I udtrykke den idé I har ud i verden, hvordan kan I realisere den, inden I har gjort det. Når I så har designet noget, I føler, okay, det tror vi godt kan løse vores problemformulering og leve op til de krav, vi har sat i step 1 deroppe. Jeg er ikke helt blevet god til det nu. Når I har designet det, så kan I gå i gang med at kode. Så bliver implementeringen sat i gang, og det er jo så kode Unity, Unreal, brug Adobe-værktøjer, whatever, forskellige environments osv. Xcode eller whatever. Til at manifestere jeres idé til en prototype. Det kan godt tage tid, det kan godt være svært, men det her giver jer meget valuable erfaring, både i at designe, og i at implementere, og i at analysere mennesker. Og det her steps, som er nødvendigt, når man arbejder i hvilken som helst virksomhed, alle de her 3 steps. Mange virksomheder, som multimedia-virksomheder, de arbejder jo lige præcis med det, med at designe, implementere og lave kravspecifikationer for deres produkter. Og når I så er færdige, en ting som vi også altid gør her på Mediologi, det er evaluere. Så når I har prototypet og udviklet jeres løsning til jeres produkt, eller en prototype som skulle leve op til de krav I havde, så skal I evaluere den. Så skal I ud til de mennesker som skal bruge jeres produkt og finde ud af om de rent faktisk skal bruge det, og finde ud af om det rent faktisk gør det, I har tænkt, at den vil gøre. Hvis vi falder tilbage til det med supermarked og autistiske unge mennesker, så har jeg været ude og testet det på autistiske unge mennesker. Og for set en virkelig supermarked, og jeg har faktisk udgivet en artikel om det, hvis det slår det op. men for at se om den havde en effekt, det vi gjorde der. Og i en virkelig supermarked, blev de dygtigere eller ej til at handle i en virkelig supermarked, efter de har fået træning i virtual reality. Så det her billede, den kommer til at se virkelig, virkelig mange gange i løbet af jeres uddannelse, til diverse forelæsninger og diverse kurser, fordi det er nogle steps, I skal gå igennem hver eneste semester her hos os. Yes, lad os gå videre. Nå ja, det er jo sådan bare nogle eksempler, ikke, af final product og testing. Så skal I teste på børn, så skal I teste på ældre. Glem den slags komme efter. Eller vi er ikke, hvis det er en skole. Hvor meget skal man så arbejde her? Mediologi, da jeg læste mediologi selv, det var nok en af de perioder i mit liv, hvor jeg har brugt alle flest timer i mit liv på arbejde. Det var lige før jeg brugte flere timer, da jeg studerede mediologi, end jeg brugte, da jeg skrev Ph.D. Det kræver nogle timer, hvis man vil gøre det rigtig, rigtig godt. I har 30 ECTS på semester. Det betyder, at I har en 47 timer om ugen job på mediologi.
Og det er noget, det kræver. Altså, at man er dedikeret. Afhængig af, hvor dedikeret er I. Hvor godt vil I gøre det her. Nu er I kommet til et sted, hvor I får en chance til at virkelig spørge røv. Og det er resten af jeres fremtid, så videre, det handler om, ikke? Så jeg vil bruge de timer, det skal tid. 4 år. Så kan jeg lige hurtigt gå igennem de forskellige semester, I kommer til at blive udsat for her på mediologi. Og husk, det her video, det laver jeg, så I kan sige det i jeres egen tempo, uden at skulle være, altså uden at skulle sådan sidde og lytte på mig live, og eventuelt, hvis I så lige pludselig ikke, dør så af, hvis jeg holder den live, tænker jeg, det er meget bedre, hvis jeg laver en video i stedet for. Sådan så I kan sige det i jeres egen tempo, sige det før I starter, og så kan vi mødes om lidt her til september, og så kan vi snakke om de spørgsmål, I måtte have. Men lige nu vil jeg bare lige præsentere, hvad mediologi også går ud på de forskellige semester. På første semester af mediologi, der laver I først et P0-projekt. Det er alle de her ting, det glemte jeg måske at sige. De her steps her. Hver eneste semester, som jeg sagde, skal I gøre det. Det skal I gøre i grupper, så I bliver ikke kun sat helt alene til at lave alt det her. Der bliver dannet grupper, eller I danner selv grupper på senere semester, hvor I skal arbejde sammen om at komme igennem fra start til slut i sådan en cirkel der. En anden vigtig pointe med det her, det er, at man kan springe mellem de her steps, men igen, det kommer vi tilbage på i forskellige, kurser i løbet af mediologi. Men for eksempel, når jeg har designet et eller andet, og jeg har fundet ud af, at jeres design ikke lever op til de kravspecifikationer, jeg har sat, så kan I ændre jeres kravspecifikationer, og tilbage igen. Eller hvis I synes, der var en kravspecifikation, der var lidt for mærkelig, eller I har flere krav, I kan hoppe tilbage. Når I går i gang med en prototype, så finder I ud af, lige det der funktionalitet kunne vi ikke prototype. Så kan I gå tilbage til design. Så alle de her steps, man kan hoppe igennem dem. Men det er sådan en iterativ, man kan lave en iterativ proces, hvor I kan lave flere iterationer af det her. Anyways, pointen er her, at I kommer til at gøre alle de her ting i grupper hver eneste semester. Så I bliver en lille bitte virksomhed, kan jeg lade det. En lille virksomhed, det skal sammen være startup virksomhed, det finder en idé, laver nogle kravspecifikationer, designer det, implementerer og prototyperer det, evaluerer det, og så udgiver det på markedet, og det er så eksamen, hvor vi eksaminator, jeres vejleder og en sensor kommer til at investere i jeres projekt i form af karakter og ikke penge. Det snakker vi lidt mere om senere, men nu vil jeg så fortælle jer lidt omkring hver semester. Første semester starter vi med en lille projekt, hvor I får en måned til at lave noget, det vi kalder P0-projekt. Og det hovedformålet med det her projekt, det er så, I lærer lidt omkring, hvordan det er at lave gruppearbejde her, og lave gruppearbejde om de steps, jeg nævnte tidligere. Den er kun 5 ECTS, og I får 30 dage til det, og Moodle-grupper på det her tidspunkt, hvor jeg optager det her video, er ikke blevet dannet endnu af vores sekretær, men det kommer vi til at gøre for jeres P0-projekt snart, og så får I dem, når I starter. Så kommer I i nogle grupper, og så får I et problem, så jeg præsenterer for jer lige om lidt her. Og så skal I arbejde mod løsning sammen i 30 dage. Den eksamen, det er dumpe eller bestået. I får ikke karakter igen. Det her er bare for at få jer i gang. Selvfølgelig kan I dumpe. Men vores mål her er at give jer noget erfaring i at arbejde i grupper på mediologi. Og få jer til at begå alle de fejl alle dumme fejl, man kan begå den nu her i P0, sådan så når I kommer til det næste projekt, som så er jeres P1-projekt, så er I lidt mere, rustet og ved godt, hvad kan gå galt, og hvordan skal man håndtere de her problemer, fordi I har prøvet en forsøgsprojekt i form af P0. Så I skal lave P0 først, 5 ECTS, I får en måned til det, der har I september måned tid. Så skal I lave et P1-projekt, det er så resten af semesteret, det går med det, det er en 10 ECTS-program, det er en lidt større projekt. Og derudover har vi så 2 kurser her på første semester. Den ene er IGDU, Introduktion til kreativ digital udvikling, hvor Olga, en af vores rigtig dygtige undervisere og programmør her, hun kommer til at være hovedunderviser i at introducere til C# programmeringssprog. Jeg kommer også til at tage nogle undervisningstimer der, hvor jeg nok kommer til at undervise jer lidt omkring 2D animation af sprites. Altså 2D animation både af sprites, men også er bare noget med, der hedder inverse kinematics og sådan noget. Det kommer vi til at kigge på. Og I kommer også til at få en, der hedder Nils ind over det kursus. Det er og en, der hedder Annie ind over det kursus, som kommer til at lære lidt omkring grafik og så videre. Det er en 10 ECTS kursus, som slutter af med en eksamen. Og så, hold op, den er kommet meget til højde, den her.
Og så har jeg også en PBL-kursus, og PBL står for Problem Based Learning. Og det er så den måde, vi arbejder på her på Aalborg Universitet. Og det kommer PBL-folk til at fortælle meget mere om. Det handler om gruppearbejde. Det handler om, hvordan definerer man et problem, som man vil prøve at løse ved hjælp af metodologi, kompetencer osv. osv. Andet semester, nu går jeg lidt hårdt igennem det, for ellers bliver det en meget lang video. Der har I jeres første fuldsemesterprojekt, som er hele 15 ICTS-projekt, med titlen Designing from Both Sides of the Screen. Og så har I et kursus, der hedder Programmering af mobile applikationer. Jeg har et kursus med mig, der hedder Interaction Design, hvor vi kigger på, hvordan man designer ting for mennesker, så mennesker har så nemt som muligt at bruge det. Og så har jeg et kursus, der hedder Kvantitativ brugerevaluering, som handler om, hvordan tester man data. Altså hvordan, når man laver en evaluering, og man får nogle data, hvordan kan man analysere det her data? Hvad for nogle data skal man samle? Hvad er data? Og så videre. Så der er en programmeringskursus, en designkursus og en evalueringskursus. Det kan I se, at vi prøver at fylde de huller, det kan være på de steps, jeg viste jer tidligere. Tredje semester. P3-projekt, Visual Computing, det er jo sådan noget med tracking og den slags computer vision. Hvordan kan I programmere ting, så den kan genkende, hvad den siger osv. I kommer til at få et kursus i billedbehandling, det er ren programmeringskursus. Og så kommer I til at få et matematikkursus, der hedder Matematik til multimedia-applikationer, og en programmering af 3D-verdener kursus, som er også et designfag i sin vis, fordi I kommer til at lære, hvordan man laver 3D. Så går vi videre til 4. semester, der kommer til at handle om interaktive lydsystemer, jeres store semesterprojekt. Vi kommer til at få et kursus, der hedder Processing af lydsystemer. Et kursus, der hedder UX kvalitative brugeroplevelser, som også er et designkursus. Og så kommer I til at få endnu en matematikkursus til multimedia-applikationer. 5. semester, der handler jeres projekt om mixed reality. Hovedfokus bliver virtual reality, men det kan også være augmented reality. I får et kursus, der hedder Design af immersive oplevelser, så en designkursus. Og så får I et kursus med mig, der hedder Programmering af immersive teknologier. Det er rent programmeringskursus, vi skal have sammen med mig. Altså udviklingskursus, ikke? Fordi jeg går ud fra på det her tidspunkt, så har I lært at kode. Så vi kommer ikke til at kigge så meget på kode, vi kommer til at kigge på, hvordan vi kan bruge det til at udvikle jeres ting. Og så kommer I til at have et kursus, der hedder Avanceret menneske-interaktion. Så endnu en designkursus. Så kan I se, hvad semester er sådan en godt balance mellem design og implementering. Altså teknisk og designfag her på mediologi. Og med fokus på menneske hele tiden, ikke? Mange af vores kurser her har menneske i sig. Avanceret menneske-interaktion, for eksempel. Hvordan er livet på mediologi? Det er pissefedt. Altså, jeg havde time of my life, da jeg læste der. Jeg har også time of my life, når jeg arbejder her. Det er et fedt sted. Men det er et sted, det kræver, at man arbejder virkelig, virkelig hårdt. Man kan have det sjovt, men man skal virkelig arbejde hårdt. Men hvordan er livet efter mediologi, er det her så slide skulle handle om. Og nu kommer jeg med nogle eksempler på nogle tidligere mediologer, og hvor de er hen i verden. Sharone her, hun er en god veninde, som var fra samme årgang som mig, 2008, så virkelig gammel. Og Sharone lavede bachelorkandidat i mediologi, og så lavede hun også en Ph.D. i virtual reality og læring. Og tilbage i 2019 fik hun et job hos et firma, I måske har hørt om. Det er deres hovedkvarter, hvis I kender det. Nemlig Apple, hvor hun er lige nu i California og arbejder med deres nye Apple Vision Pro projekt. Så det synes jeg i hvert fald for mig en af de mest stolte mediologer jeg kender. Jeg er mest stolt af den mediolog, hvad hun har opnået med sine mediologikompetencer og komme ud i en af verdens førende medieteknologi forretning, altså butikker skulle til at kalde det, virksomheder og arbejde der. Så hatten af for Sharone, hun var virkelig sej. Skal ikke bruge F-ord her. Så har vi Anders. Anders, han er mediologiårgang 2006, og efterfølgende så har Anders arbejdet på specielle effekter på diverse Star Wars film. Og det er også virkelig, virkelig sejt. Jeg har så et video med Anders' portfolio, men fordi der kommer ikke lyd igennem fra min kamera her, kan jeg mærke. Så den springer vi bare over. Jeg skal bare lige prøve at finde ud af, hvordan jeg... Ja, vi går bare videre her. Så har vi de her drenge her.
de var også både årgangen fra mig, den ene af dem, Christian, som er herovre, han var fra min årgang, men de andre, de var fra årgang 7, og de startede så det spil, der hedder Minions and Master of Forest, som ligger på Steam og har solgt virkelig meget, og de ansætter stadigvæk folk. Det er nogen, der hedder Beta Dwarfs, hvis I kender den. Og det er en ren mediologi-startup, og de søger konstant praktikanter, det bliver større og større, og de har virkelig mange solgte eksemplarer på Steam. Jeg tror på de første måneder har de allerede tjent over 1 million eller andet på deres første spil i sin tid. Så er det en reklame ved den, som vi ikke gider at kigge på. Det her OBS-show her, den fungerer ikke altid lige så godt her, så vi kan springe over. Så har vi for eksempel Pernille, som er hos Netcompany, hvor hun er senior testspecialist, så hun tester produkter der. Vi har Dan, og endnu en video. Han arbejder blandt andet med på Julefiber, og andre filmeffekter. Jeg kan ikke springe videoer over, det er så irriterende. I kan selv se videoerne, når I er færdige. Så har vi Steven. Steven har været her hos Bang & Olufsen nu, som UX-designer, altså brugeroplevelsesdesigner. Det er for eksempel den kursus, vi skal have næste semester. Han arbejder faktisk hos os. I sin tid var han blandt andet undervist det kursus, jeg underviser nu, på andet semester, interaktion design. Så det er Steven, og så har vi, Nicoline, som jeg var så heldig at være hendes vejleder på en speciale. Og hun er en af de sejeste studerende, vi har også haft nogensinde. Hun arbejder hos en virksomhed, der hedder Lærted, hvor hun er både 3D visual artist, hun er udvikler og programmør, og hun er Scrum Master. Og jeg ved ikke, hvad hun ellers har fået af titler siden sidst vi snakker sammen. Hun har ikke engang været hos dem i så lang tid, men hun kommer bare højere og højere op i hierarkiet. Og jeg håber at invitere hende over til at holde et oplæg for jer omkring, hvordan det vil sige at være videolog, og hvordan kan man bruge det tid i fremtiden. Så har vi Lasse også, som er VR-udvikler og softwareudvikler hos Lærted. Og Lasse er også nemlig gode venner, og fra samme årgang som mig, som har fået en fed programmeringsjob. Og på et tidspunkt, Lasse, han er jo igen mediolog. Og man bliver mediolog, så kan man udvikle, og så kan man designe, og så kan man få sine idéer og tanker osv. ud i verden. Og det vil Lasse også. Lasse synes, det var fedt at tjene gode penge i virksomheden som udvikler. Men Lasse er også kreativ, fordi han er mediolog. Lasse vil designe og udvikle sine egne tanker og projekter også. Så Lasse tog et overlov på et år cirka fra sit arbejde, hvor han så brugte tiden på at udvikle et spil, som er udkommet på, Steam nu, der hedder Penguins with a Pumpgun. Og Lasse udviklede sin egen game engine helt fra bunden. Han tegnet alle sprites, alt grafik, han lavede næsten al musik, og alle lyden har han selv lavet, lydeffekterne og så videre til det her spil. Jeg kan virkelig anbefale at købe det her spil, og både for at støtte Lasse, men også fordi det er en virkelig, virkelig fed 2D-platformerspil. Man skal helst have en controller, men ja, lidt reklame for Lasse. Håber du ser det her, Lasse. Det var så liv efter mediologi. Nu vil jeg snakke lidt omkring liv under mediologi. Der var jo for eksempel folkeskolen, ikke? Folkeskolen, det skulle I. Altså, der er ikke noget... Jeg prøver bare at forklare for at starte med forskellen på, hvad universitetet og de andre læringsinstitutioner måske kommer fra. Folkeskole, det skal man. I Danmark er det lovpligtigt, at man skal gå i folkeskolen. Og det er fint. Så det var noget i skulle, og det kunne godt have været irriterende, men måske ikke lige så motiverende altid. Gymnasiet, det var ikke et krav, det er ikke et lov, men det gør man. Altså, der er virkelig mange, der tager en gymnasieuddannelse. Så det er mere normalt. Universitetet og på gymnasier og folkeskoler, der har I så undervisere, som er uddannede undervisere, der underviser jer. Og pædagoger og folk, der har lært lidt omkring, hvordan man underviser, undervisningsteknik osv. Nu er I på et universitet, på jeres egen fri vilje. Så der har allerstørste ansvar for læring her på universitetet, det er jer nu. Fordi før i tiden, dem der havde større ansvar, særligt på folkeskolen, for jeres læring, det var jeres undervisere og jeres pædagoger osv. På gymnasiet, til mindre grad, men stadigvæk, det var lærerne, der havde ansvar for jeres læring. Nu, særligt med den måde, vi arbejder på, med projektarbejde og gruppebaseret arbejde, så er det jer, der har ansvar for at lære noget. Og vi vil skabe de bedst mulige rammer for jer for at lære, og vi vil selvfølgelig også give kurser, undervise jer osv. Men ingen af jeres undervisere her på Aalborg Universitet er uddannet lærer eller uddannet undervisere. Sådan rigtigt. Vi har fået nogle kurser, mange af os i undervisning osv.
Jeg har endnu ikke, det skal jeg til. Men det er ikke en helt uddannelse undervisning. Alle jeres undervisere her er professor og forsker. Vores hovedjob, jeres undervisers hovedjob på universitet, er oftest at forske. Næsten altid. Hovedjobbet er at forske. Vi bliver ansat til at sidde og fordybe os i ting, undersøge den, faktisk selv gå igennem det her metodologistep, som I skal nu til at begynde at gå igennem. Og så skal vi skrive videnskabelige artikler om dem og udgive dem i videnskabelige journaler osv. Så vores anden halvdel af jobbet er selvfølgelig at undervise jer. Så vi er ikke lærer, men vi vil bare dele ud af vores erfaringer og hjælpe jer med at lære og blive dygtigere. Så det er jeres ansvar. I skal lægge timerne i. Hvis I ikke møder op til undervisning, det er ikke vores problem. I kommer til at kunne mærke det til eksamenerne, men det er ikke nogen, vi sådan ringer hjem til jeres forældre og siger, I dukker ikke op og så videre. Så jeg håber, at jeg vil ikke skræmme jer væk, jeg vil bare gerne have, at I skal være motiveret til at komme her og give gas. Hvordan er livet ellers på metodologi? Der bruger man 2 hovedværktøjer til at arbejde. Den ene værktøj hedder Moodle, den anden værktøj hedder e-mail. I skal tjekke jeres e-mail hver dag. Hvis I kan få det på jeres telefon, gør det. Hvis I kan få notifikationer, når I får mails, gør det. For det er den måde, I arbejder med jeres vejledere på hovedsageligt, med andre undervisere, og måske også med hinanden i gruppen. I er også velkommen til at lære Discord, Slack, MySpace, whatever I er til. Udover det til jeres gruppearbejde, men Moodle og e-mail er ret vigtigt. Og vi har også lagt ret meget information på Moodle til jer. Jeg prøver lige at se om jeg kan, jeg prøver lige at se om jeg kan vise Moodle til jer her. Og fordi vi har allerede lagt noget information på Moodle. Måske kommer jeg til at klippe det her, så I ikke skal, så I ikke skal sidde og vente på mig, der finder Moodle frem, men her er den. Det her er jeres Moodle-side. Nej, ikke siden her. Det er så hidden from students lige nu, fordi som nu kan I se datoen og tidspunktet, jeg gør det her. Men det der er ved det her, det er, I skal, de Moodle-sider jeg arbejder med, det er blandt andet semesterprojekt Moodle-siden og semesterside Moodle-siden lige nu. Og I kan gå derind og læse omkring det her. Og det er blandt andet der, jeg vil lægge det her video op på semesterside og på semesterprojektside. Så nu går ind på semestersiden. Her kan I så selvfølgelig se studieordning, og hvad det er for nogle fag og så videre. Alt det jeg har præsenteret for jer, det kan I finde her. Men så har jeg også lagt nogle ting her, hvor jeg har skrevet velkommen og så videre. Lad mig lige gøre mig selv lidt mindre her. Sådan. Hvor jeg så siger velkommen og den slags ting. Og så har jeg lavet nogle dokumentationer for hvilken krav til computer der er på metodologi. Og der har jeg så taget udgangspunkt i Unity, fordi det er det, I kommer til at arbejde virkelig meget med. Så hovedsageligt vil jeg sige, hvis I har en computer, der kan trække Unity, så burde I være glade. Og der har jeg så nogle specifikationer for, hvordan man trækker Unity. Jeg har lagt information omkring, hvilken byer I skal have. Og så har jeg så lagt information omkring jeres projekt. Page 0, den kommer vi tilbage til. Det er en side, I skal have altid med. Hvordan man laver AV production. En dokumentation omkring det. Hvordan man laver en reportstruktur. P0 dokumenter. Hvad er P0 dokumenter? Altså, det er jo det der lille projekt, vi skulle lave, ikke? Så når vi trykker på den, så kommer det her dokument frem. Og der får I vide, hvad det er for et... Hvad skal I opnå her på P0? Og der har jeg så skrevet lidt omkring, hvad det I skal nå, og hvad for nogle deadlines vi forventer. Igen, jeg har ret til at ændre dem her i løbet af i hvert fald august, måske start september, men umiddelbart er det her plan, jeg har lavet, som I kan læse. Men jeres mål, det er så at lave en interactive public display. Det kommer vi tilbage til. Det er det, I ender med at lave på 30 dage i jeres gruppe. Men I kan læse mere om det her. Og jeg har også lagt en masse artikler osv., som I finder her. Derudover, så kan I også alt muligt andet, som I kan for eksempel skrive til hinanden her, eller hvad hedder det? Det her det er en helt ny Moodle, som vi ikke har haft før. Men der kommer flere funktionaliteter herind. Det kan være, at jeg skal lave en video bare til sådan en Moodle guide senere hen. Så nu går jeg tilbage til mine slides. Det var sgu ikke mine slides. Det var mine slides. Sådan her.
Men ja, det er så Moodle for jer. I Moodle er der også forum og den slags, så I kan skrive, hvis I har spørgsmål. Men I er altid velkommen til at skrive til mig, hvis I har spørgsmål omkring studiestart og semesterstart og forskellige. Og spørgsmål til nogle af de ting, jeg ser her, er I også velkommen til at sende mig en mail. Der kommer til at være misforståelser. Der kommer til at være ting, som forvirrer jer. Der er virkelig meget information, og derfor jeg laver en video, så I kan tage information i jeres egen tempo. Og der kommer til at være ting, I kommer til at være forvirret over. Der kommer til at være ting, vi har glemt. Der kommer til at være ting, I kommer til at glemme, og så videre. Skriv til os. Lad os have en god dialog omkring det gennem semester. Lad os snakke lidt omkring gruppearbejde. Og nu tager jeg udgangspunkt i en startup, når man laver gruppearbejde. Og det er det også. Altså det her, det kunne lige så godt være, det er et eksempel på, dengang Steve Jobs var hos Apple, og de arbejdede på deres projekter. Det kunne lige så godt have været en mediologi-grupperum, det her. Bare måske med færre computer og mindre snacks. Mindre snacks. Men det kunne være lige så godt være en metodologigruppe, hvor I sidder og brainstormer og idéer og så videre. I finder en problem, først og fremmest. Et problem kunne være, jeg vil have internet, kamera, musik og min telefon, alle sammen i samme enhed på mig hele tiden. Det kunne være et problem, eller et projekt, eller en problemformulering, de her gutter sad og arbejdede på i deres metodologigruppe-projekt. Så laver de gruppearbejde, og så kommer de op med en løsning, som de har lavet en prototype og har testet på deres bruger, og fået noget feedback. Så de steps, de går igennem, det er så først og fremmest at analysere den problem, de har, designe en løsning, implementere det her løsning, og så evaluere løsningen bagefter. Og en analysere, det kommer vi også tilbage på lidt mere i detaljer, de her forskellige steps nærmest. Når I er færdige med det, altså når I er færdige med at analysere problemet, designe en løsning, implementere det, lave en prototype, og så evaluere det her prototype, så skal I også skrive en rapport omkring de steps, jeg går igennem, altså analyse, design, implementering og evaluering og jeres resultater. Og I skal lave en AV production, altså en videopræsentation af det, I har lavet. Jeg kan ikke spørge, giver det mening, for I kan ikke stille mig spørgsmål nu, det her er ikke live. Men vi kommer til at have en Q&A session, når I starter semester. Så kommer eksamen. Og til eksamen starter sådan, at I kommer ind til et rum, til for eksempel jeres vejleder, hvis det var mig, og en sensor. Vi sidder i rummet, byder jer velkommen, og fortæller jer, at I skal starte med at præsentere jeres projekt. Det I har lavet. Og sige det lidt på, når Steve Jobs stod på scenen og præsenterede et nyt Apple-produkt. Det er lidt det I skal. I skal stå på scenen og præsentere for os et tanke, en idé, som I har realiseret og testet og har fået nogle resultater på, hvordan jeres produkt, om det så er en iPhone, eller en, Game Boy, eller hvad det nu er, hvordan den har løst det problem, I har sat jer ud for, at den skulle løse. Så skal I præsentere det. I får 8 minutter per mand til det her præsentation. Og så skal I så bagefter sidde og have en dialog med os omkring det projekt og det produkt, I har lavet. Det er altså eksamen, og det er en gruppeeksamen, hvor I alle sammen sidder på et bord, og vi stiller spørgsmål omkring de ting, vi gerne vil høre mere om. Og I bliver hver især evalueret individuelt til sådan en eksamen. Og så går I ud, når det er færdigt. Så diskuterer sensor og vejleder i karakteren. Så kommer I tilbage, og I har ret til at få at vide, om jeres karakter skal være individuel eller i grupper. Eller I vil have den individuel, eller I vil have dem alle sammen på samme tid. Ja. Det er så det, jeg har at sige for nu. I kommer til at prøve det til P0, hvor der ikke er nogen rigtig karakter, bare dumper at bestå, men så bare her prøve det af. Så I kommer, alt det her, det er måske for meget nu, men I kommer til at prøve det en gang. I får et forsøg. I får en tutorial level, hvis det var et computerspil, hvor I kan begå alle de fejl, I vil begå i P0. Men lad være med at begå mange fejl. Så skal I lave en AV production, hvor og det siger det som en slags reklame for det, I kommer til at arbejde med. Eller det I har lavet. Sig det som en reklame, og sig det som en tilføjelse til jeres portfolio, når I er færdige her. Så har I lavet en videopræsentation, hvor I kan vise, hvad jeres produkt gør, hvordan I har designet det, hvordan I har implementeret det. Sig det måske som en Kickstarter-video, og så videre. Jeg lægger noget videoer op på Moodle af andre gode videopræsentationer, som I kan bruge til at få inspiration fra.
Jeg har lagt godt nok mange videoer her. Yes. Så kommer vi til noget, som måske river lidt tænder ud, og det er så rapportskrivning. Rapporten er rigtig vigtigt, også videopræsentationen er også vigtigt, men rapporten er rigtig vigtigt, fordi det er så der, vi kan læse, om I har lært noget. Hvad for nogle steps har I gået igennem? Hvordan har I analyseret problemet? Har I gjort det rigtigt? Har I gjort det forkert? Hvordan har I designet jeres løsning? Har I brugt videnskabelige artikler, for eksempel i forbindelse med jeres studie, jeres arbejde osv.? Og I får i øvrigt også et undervisning i, hvordan man, hvordan man syrer videnskabelige artikler senere hen. Nu er vi kommet til jeres P0-projekt, altså den første semesterprojekt, I skal lave her i september måned, hvor I bliver delt op i grupper. I får tildelt en vejleder, som har masser af erfaring med den slags projekter, som kommer til at hjælpe jer igennem det her, og så også kommer til at være den person, der eksaminerer jer. Og det projekt skal handle om jeres problem, det problemformulering vi giver jer, den problemstilling vi giver jer. Det er, hvordan kan vi lave en interaktiv public display, altså en skærm, der står ude i det offentlige, hvor man kan trykke på den, og du ved, navigere rundt i forskellige informationer, ligesom for eksempel det, man kender på fisketoget, og andre steder, hvor der er sådan noget skærme, man kan trykke rundt på. Men jeres skærms formål skal være at informere om, hvad mediologi er, og reklamere for mediologi. Så det kræver så, at I fordyber jer i, hvad mediologi er, og skriver noget om det, og laver nogle kravspecifikationer til det, til at starte med. Så jeres første step til jeres P0, det er at finde ud af først og fremmest, hvad er det, en gymnasielærer kigger efter, når en gymnasielærer skal finde ud af, hvad for en uddannelse vedkommende skal vælge. Og så skal I også kigge på, hvad er en interaktiv public display? Hvad er en public display? Hvordan designer man interfaces for public displays? Og så videre. Og så skal I så teste. Og når I har gjort det, så skal I danne en række kravspecifikationer og en final problem statement for jeres projekt. Det kommer vi tilbage på lige om lidt, når vi går igennem rapportstrukturen. Jeg går bare lige igennem de der 4 steps, vi snakker om før. Så først skal I danne en masse kravspecifikationer for jeres bruger, som er en gymnasieelev, som ikke ved en skid omkring noget som helst. Og det er mig, som ikke vidste en skid tilbage i 2008, da jeg skulle starte på universitetet, om noget som helst. Jeg vidste ikke, hvad mediologi var som rigtigt. Ligesom jeg, og det er der, deres målgruppe er. Så skal I danne nogle kravspecifikationer for et produkt. Det kan informere dem omkring, hvad mediologi er, og reklamere for mediologi. Så skal I begynde at designe i det næste step, og der kan I så designe jeres interaktive public display bare på papir til at starte med. Lave paper prototyping, altså sketche forskellige skærme. Nå, så kan brugeren trykke på det her knap, så kan det komme hertid. Og så kan I også skrive lidt omkring, hvad for nogle, farver skal I bruge, hvad for nogle fonte skal I bruge, osv. Det kommer I til at få en masse vide om i ICTO-kurset her i det her semester. Og så skal I så prototype og implementere det. Og prototype og implementering af det kommer til at foregå i Unity, og i ICTO-kurset kommer I til at få en introduktion til Unity også, men det er også masser af materiale på nettet til at få jer startet op på Unity. Og Unity har noget, der hedder Unity UI, som er en meget intuitiv måde at lave brugeroverflader på, med knapper og alle mulige forskellige interaktionsformer til en touchskærm interface. Så I kommer til at få noget undervisning i det, men jeg vil råde jer til at begynde at kaste jer selv ud i det, så I er godt rustet, når I starter hos os. Til sidst skal jeg evaluere det. Og jeg vil helst have, at I skal evaluere det på gymnasieelever, for at høre, om de har fået viden mere, er blevet klogere på, hvad mediologi er. Så det er jeres rigtige målgruppe, I tester på. Og det vil være rigtig fedt, hvis hver semester vender jer til at teste jeres projekter på den endelige målgruppe, I har med at gøre. For eksempel i det her tilfælde, rigtige mediologer. Men det kan også være folk fra andre uddannelser her på universitetet, hvis I ikke lige kan komme til nogle gymnasie. For eksempel nogen, der læser noget andet, så kan I bruge det her test til at finde ud af, om de har lært noget om mediologi. Så der er flere måder, I kan gøre det på. I kan aftale det med jeres vejledere. Jeg kommer nok med noget forslag på mulighedssiden omkring, hvordan I kunne teste. En idé kunne være, at I kunne spørge dem før de bruger jeres applikation. Ved I, hvad mediologi er? På skala fra whatever til whatever. Og så hvis de svarer et eller andet, og så bruger de deres applikation, og så får I noget information igen. Og mens de bruger jeres applikation, så skal I, så kan I bruge en metode, der hedder Think Aloud teknik. Det er en metode, hvor mens de klikker rundt på jeres applikation, så skal I tænke højt. Så skal de tænke højt. Og fortælle jer, om de er forvirret omkring et eller andet. For eksempel,
nu trykker jeg på det her knap, der hedder 3. semester, og så regner jeg med, at jeg vil komme på en side, der fortæller mig lidt omkring, hvad man laver på 3. semester. Det var bare et eksempel. Men hvis I tænker højt, så lærer I dem bedre at kende og finde ud af, om jeres produkt støtter dem i det, de gerne vil opnå med jeres produkt. Så tænk lavteknik for efter, ved du hvad mediologi er, og eventuelt spørgsmål omkring, kunne du finde på at starte med mediologi, hvorfor? Og har det her plakat har hjulpet dig med, I kunne lave et interview for eksempel. Jeg skal nok blive mere konkret med nogle artikler og så videre på mulighedssiden omkring test af jeres applikation. Og I skal aflevere den 30. oktober. Nej, I skal aflevere den 30. september. Det er ret forkert, det står her. Det skal I kigge bort fra. Det skal stå 30. september her. Vi går videre. Og det I skal aflevere, det er en report og en AV production. Og hvad indeholder en rapport? Nu skal vi virkelig holde tungen i munden. Rapport skal altid have en frontside. Forsiden, en page 0, en introduktion, en analyse, en metodeafsnit med design, implementering og evaluering, en diskussionafsnit og en konklusionafsnit, og så eventuelt en future development afsnit. Så hvad kunne I tænke at arbejde videre med i fremtiden med det her projekt? Hvis vi så starter med frontpage. En frontpage, som jeg skriver her, skal indeholde titlen på jeres projekt. Der kan I være kreativ og kalde det et eller andet fedt. Det skal indeholde jeres gruppenummer. Det skal indeholde gruppemedlemmers navn. Og så skal det indeholde semester. Hvad for en semester er det? Og jeres hovedsupervisors navne. Og I må gerne være kreativ og have noget lækkert visuelt på jeres forside. For eksempel den her projekt der, eller den her. Eller den her. Eller den her. Så er det page 0. Page 0 kan I finde på Moodle, som jeg har uploadet, og der skal I så skrive, lad os lige gå tilbage på Moodle og få kigget på det. Hvis vi går på Moodle her, så har vi page 0. Håber jeg den åbner. Yes. Jeg skal lige åbne det, den downloaden lige, det er en Word-fil, det er en doc-fil. Det er så jeres page 0, enable editing, og der skal I så skrive deltagere, gruppenummer, den periode her skriver projekt, teamet for det her semester, titel på jeres projekt, navne på jeres vejledere, og så opslagstal, sideantal, billedantal og så videre. Og her skal I skrive en abstrakt eller en synopsis for jeres projekt. Yes. Det er så P0. Eller det er page 0 hedder det. Og det er så bare et eksempel på en page 0. Og en anden eksempel på en page 0. Så er der introduktion. Introduktion, synes jeg, er det vigtigste del af en mediologi-rapport. Det er der, I virkelig vækker lysten for læseren i at læse det her. Forestil dig, hver semester ofte får I en sensor, som ikke kender noget som helst jeres projekt. Vedkommende har ikke været ind over jeres projekt. Vedkommende skal være med til at give det her et karakter og bedømme det. Det første vedkommende læser er introduktion ofte. Og det, hvis introduktionen virkelig fanger læserens opmærksomhed og tænker, yes, det her det er et godt rapport, så er I allerede på et godt start. Så er I sat sensorens mindset i et positivt sted i forhold til at bedømme jeres projekt. Introduktion skal indeholde et par sider, 1-2 for eksempel, og den skal så forklare jeres motivation for, hvorfor I vil lave det projekt, og beskrive den her problem, der generelt er med jeres projekt. Og den skal så her hos os slutte af med det, der hedder en initial problem statement. Initial problem statement er en meget bred problemstilling, I starter med. Som for eksempel i jeres tilfælde kunne I lave sådan en, der hedder, og det er I meget velkommen til at bruge, hvordan kan man ved hjælp af en interaktiv public display, og så skal det være på engelsk helst ikke. I er velkommen til at skrive på dansk, men jeg vil bestemt ikke anbefale at gøre noget som helst på dansk. Fordi alle jeres materiale, bøger, termer, alt foregår på engelsk, og hvis I husker kommer i forskningsverdenen, så skal I skrive artikler på engelsk. Så bare en nemmere liv, hvis I begynder at vende jer til at kunne blive gode til at skrive på engelsk. Så en problemstilling kunne være, en initial problem statement kunne være, how can an interactive public display help high school students decide which university education to choose? Or inform high school students about the mediology education at Aalborg University i Copenhagen. Det er utrolig bredt, ikke? Og der er så nogle eksempler her.
For example, can media technology be utilized to create a better and more easy connection between music therapists and their clients diagnosed with ASD? Det er en gruppe, jeg har vejledt, og de arbejder med autisme, og det her det er en meget bred initial problem statement. Når de så kommer til deres final problem statement, så bliver den meget mere, specifik, meget mere narrowed down. Man vidste lige præcis, hvad de vil kigge på. Og så starter man med at beskrive problemet. For eksempel den her, de starter med at beskrive, hvad autisme er heroppe. De starter med at skrive, at autisme er bla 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 bla. Eller den her, der starter med climate change, starter med at skrive, climate change is becoming increasingly dire challenge, and it's therefore important to find ways to combat it. Det er sådan, det virkelig, få læseren til at tænke, ja, vi skal combat climate change. Og få lyst til at læse om, hvad vil I så gøre ved det med teknologi? Så sådan de her første linjer er også ret vigtigt. Så har I analyseafsnit efter jeres introduktion. Og analyse starter med en lille introduktion, hvor I så lige giver en resumé af, hvad det er, jeg tænker at analysere. Oftest for eksempel starter man med det, at gå i dybde med for eksempel autisme, eller gå i dybde med for eksempel, hvis det var miljøproblemer, så starter man at gå i dybde med miljøproblemer. I jeres tilfælde vil jeg råde jer til at starte med at gå i dybde med, hvad er mediologi? Skriv en afsnit, det beskriver, hvad mediologi er for en uddannelse. Hvad kan man lære her? Hvad for nogle semester har det? Hvad for nogle arbejde skal man lave osv. Fordyb jer i det, skriv en afsnit om det, fordi det skal jeres design og jeres implementering i sidste ende. Og ingenting i design og implementering skal komme ud fra det blå luft. Det skal altså være i analysen. Derfor starter man at kigge på, hvad mediologi er. Så kunne en anden analyseafsnit være, hvad er interactive public displays? En anden kunne være, hvad kigger højskoleelever på, når de skal vælge en uddannelse? Og så videre og så videre. Det kan I snakke meget mere med jeres vejleder om, og I er meget velkommen til at stille mig spørgsmål omkring, hvordan I gør det her. Den skal også selvfølgelig, det var det med high school students, ikke? Der skal altid indeholde en target group afsnit i jeres analyse. Target group afsnit, den beskriver lidt, hvad problemet er. Og hvad problemet er for. Altså hvem havde den problem, I prøver at løse i jeres initial problem statement? I jeres tilfælde gymnasieelever. Og er der noget ved det her målgruppe, som er vigtigt at tage i consideration, når I designer jeres applikation? Her er nogle eksempler på targetgrupper. Jeg skal nok lægge nogle gode eksempler på reporter på Moodle, så I kan downloade og kigge på dem. Så skal I have en related research afsnit, helst også. Og en related research afsnit er, hvad andre har lavet. Det er, hvad andre har lavet af forskning omkring for eksempel interactive public displays. Og hvad andre har lavet af forskning i forhold til at motivere gymnasieelever til at vælge en videregående universitetsuddannelse. Eller hvad det er, det motiverer dem til at vælge en bestemt videregående uddannelse. Hvad er der ved for eksempel naturvidenskabelige uddannelser, man kan bruge osv. Alle det forskning, andre har lavet. Og jeg er i gang med at finde ud af en dato, hvor dem fra biblioteket kan komme og undervise i at lave litteratursøgning, altså forskningslitteratursøgning på et tidspunkt. Og forskningslitteratursøgning, det er vigtigt, at I refererer til artikler og forskning, som er det, man kalder peer-reviewed. Altså artikler, som er udgivet i videnskabelige journaler og konferencer. Fordi de ting, I finder på hjemmeside, jeg kan lægge, eller min mor kan lægge ting på en hjemmeside. Og det kan man ikke referere til i en mediologirapport, fordi min mor har lagt det op, og hun har skrevet, hvad fanden det passede hende. Og der er ikke nogen, der har læst det for at sige, om det er sandt eller ej. Men hvis det er peer-reviewed, videnskabelige journaler og konferencer osv., så er der altid nogen, der har læst det, og godkendt, om det information i det er godt nok til at blive publiceret eller ej. Så sats på det. Og jeres ven i det tilfælde er Google Scholar. Google Scholar har alle det her artikler osv., som er blevet peer-reviewed, som I kan kigge på. Her er nogle eksempler på det. Så går vi videre. State of the art afsnit. For metodologi skal I altid have en state of the art afsnit. Måske kan jeg have nogle eksempler her. Jeg må lige læse op først. Related commercial solutions, scientific approaches. Så state of the art, det er andre, der har prøvet at løse lignende problem, som det I har prøvet at løse. Og andre, der har forsket inden for samme område, som I prøver. State of the art er oftest mere produkter derude i verden, som minder om det produkt, I har. I jeres tilfælde kunne det være public displays, man bruger på, McDonald's til at købe burger med. De der skærme, de her, og hvordan man navigerer rundt i det, eller den på fisketoget.
Det kunne også godt være, uddannelsesguidens hjemmeside, hvordan de prøver at informere folk omkring mediologi. Det kunne være mediologis egen hjemmeside, med hvordan vi prøver at informere folk omkring mediologi osv. Så det giver en overblik over, hvad andre har gjort inden for det samme felt her. Right. Og det er så, der har vi så nogle eksempler på det, hvor de her grupper har så vist lidt omkring, hvad andre har gjort, for eksempel med musikterapi og virtual reality, til at hjælpe autistiske børn. Eller her viser de screenshots af, hvad andre har lavet med, med apps til et eller andet. Hvad var det her projekt? Nej, det var Cultural Scavenge Hunt, som de selv ville lave på Musikmuseet, var det et projekt, jeg var lidt for mange år siden. Og de kigger så på, hvordan andre har prøvet at gøre det samme. Yes. Og så, når jeg har så skrevet alle de her ting, vi har snakket om til nu, i jeres analyseafsnit, så kommer I ind i jeres final problem statement. Og jeres final problem statement, det konkluderer jeres analyse. Det er meget mere narrowed. For eksempel finder ud af i løbet af jeres analyse, at I vil fokusere på at fortælle om de forskellige semester på mediologi. Eller I vil lave en interactive public display, der vil fokusere på, hvilken personlighed du har, og hvis du er en gamer-type, hvordan mediologi kan hjælpe dig med at komme til, eller hvis du gerne vil ende med at få et job som spiludvikler, hvordan kan mediologi hjælpe dig med det, eller hvis du hellere vil have et job efterfølgende, hvor du rent faktisk, hvor du hjælper folk med at hjælpe med deres med diverse handicap, eller og så videre, hvordan kan mediologi hjælpe dig med at lære noget til det, og sådan ting. Så I snakker meget mere med jeres vejleder om det, når tiden kommer, men det handler om at blive meget mere specifik. How can an interactive public display help? Og det kan også godt være, så vil vi fokusere på HTX, eller vi vil fokusere på gymnasiet, eller vi vil fokusere på HHX, eller et eller andet. Så igen, det bliver mere smallere, mere fokuseret målgruppe, mere fokuseret problemstilling, og mere fokuseret produktagtigt. Når jeg analyserer interactive public display, så finder jeg så ud af, at det kan godt være, at vores skal være, en bestemt format, eller whatever. Det kommer jeg til at snakke meget mere med jeres vejleder, og vejlederen hjælper jer med at få jeres FPS til at blive meget mere fokuseret. Ja. Her var nogle eksempler på interactive public, final problem statements. Lidt træt. Og så har I metodeafsnit. Og i metodeafsnit skal I starte med at skrive, hvilke strategier har I tænkt jer at bruge for at løse jeres final problem statement. Og det er så også, hvordan I har tænkt jer at designe og implementere for at kunne evaluere jeres final problem statement. Og det er så, i metodeafsnit, der indeholder det jeres designafsnit. Og designafsnittet er rent faktisk design af jeres prototype, som I gerne vil implementere. Det kan være tegninger, sketches, aktivitetsdiagrammer osv., som I kommer til at lære noget om i fremtiden. Og ja, og den slags her. Og I er meget velkommen til at fremvise forskellige designidéer, og så træffe en beslutning på at køre med en designforslag. Du ved, det med at vælge mellem æble og bananer, hvis I foreslår flere forskellige designforslag i designafsnit, og så vælge æble eller banan. Eventuelt teste, vise banan og æble til en definerende metodologi, og sige, vil du kunne hellere det eller det. Og det er sådan nogle ting, vi kommer til at snakke meget mere om på det kursus, der hedder Interaction Design på andet semester, blandt andet. Designafsnittet er også, igen, jeg har uploadet en dokument på Moodle, hvor alt det her er beskrevet lidt mere i dybde. Men nu prøver jeg bare lige at give jer en resume. Og i designafsnittet, der skal I så alle beslutninger, I træffer omkring farver, fonte osv., det skal være begrundet. I skal ikke bare vælge helvetiker for det helvetiker sag. Hvorfor har I valgt helvetiker? Hvis I overhovedet skal vælge helvetiker eller font. Eller hvorfor har I valgt rød-blå farver? Hvad er universitetsfarver? Er det derfor I har valgt blå, for eksempel? Og så videre. Og så er det vigtigt, at mange af de her ting, der kommer i design, at de er baseret på information i analysen. Så analysen kan jeg også analysere fonte og farver til en interactive public display, for eksempel. Læs forskningsartikler om det. Hvad for nogle farver fungerer bedst sammen? Hvad for nogle fonte fungerer bedst på en touchskærm? Og så videre. Så ja, det her slide skal fortælle, det er, at design er informeret af analysen. Og det kan have sådan nogle sketches her. Så kommer vi til den næste afsnit i jeres rapport, som hedder Implementation.
Og en implementation afsnit, det indeholder alt, som har at gøre med realisering af jeres designidéer. Så det bliver lidt mere kode, udvikling, manifestation of your ideas, hvis det giver mening. Og det er så der, I skal skrive for eksempel kodesnippets, I skal have brugt. Den måde, I har brugt 3D-værktøjer til at lave 3D-modellerne. Det skal I så sige derhen. I det her semester bliver det mest bare enkelt Unity, for eksempel Unity-implementeringsteknikker, I skal beskrive jeres implementeringsafsnit. Hvordan har I lavet knapperne? Hvordan har I lavet scrollbar? Hvordan har I lavet den ene og den anden rent teknisk? Hvordan har I delt information op? Hvordan har I implementeret lydfeedback, når I trykker på noget? Og så videre. Det skal I beskrive jeres implementeringsafsnit. Og så kommer I til at have en evalueringsafsnit. Og evalueringsafsnit, formålet er at skabe noget viden omkring jeres final problem statement ved hjælp af jeres produkt, som I har implementeret. Og der skal I så planlægge en systematisk evaluering, hvor I samler data fra jeres brugere, mens de bruger deres produkt. Vi kommer til at snakke virkelig meget mere om det på andet semester til Interaction Design kurs og en masse andre kurser. I første omgang bliver det bare et eller andet, det vi kalder quick and dirty test på P0 i hvert fald. Hvor I bare spørger nogen omkring, er du blevet klog på metodologi eller ej? Og så det der think aloud teknik, som jeg putter en artikel omkring på Moodles side. Men ja, det er så også, det er formålet at skabe viden omkring jeres applikation. Og så har I en resultatafsnit, som er så den viden, I har skabt, den skal I så præsentere for læseren. Ved hjælp af grafer, eller hvis det er interviews for eksempel, så har I kategoriseret det, de har sagt, i forskellige kategorier af positive, negative, suggestions osv. Og der diskuterer I ikke resultaterne, I præsenterer dem bare i resultatafsnit. Men det, så i diskussionsafsnittet, så diskuterer I jeres resultater. Og diskutere om det var for eksempel bias, kan man regne med den, har I testet forkert, er jeres produkt designet forkert, har I kodet det forkert, har I analyseret det forkert, skulle jeg kigge på noget andet, skulle jeg kigge på det her. Man kan snakke lang tid om jeres applikation i analyseafsnit. Eller discussion afsnittet af det. Og så en konklusion, når man svarer på final problem statement eller ej. Fortæller vores resultater nu omkring, kan man bruge det her produkt eller ej, og så videre. Så der skal I så konkludere et eller andet. Og hvis jeres test viser sig, at I ikke har løst jeres final problem statement, og I har fejlet i at hjælpe folk med at blive klogere på metodologi, og hvad det er for nogle final problem statements, I kommer til at få på fremtidige semester. Selvom jeres produkt ikke løser det problem, jeg har sat jer for, kan I sagtens få 12. Så det er det vigtigste, det vi prøver at måle jer på, det er, om I har lært noget af processen. Er I blevet klogere? Har I skabt noget nyt viden? Jeg vil næsten hellere have, at I skal fejle, fordi så har I fundet en hel masse nyt viden omkring, hvordan man så skal gøre, for at gøre det rigtigt. Jeg vil hellere have det, end at der er nogen, der har sagt til jer, at jeres produkt er så fedt og fantastisk, og jeg har lavet så meget af det. Hvorfor gør jeg ikke glad, som er en slags bias i sig selv. Så ikke bekymre jer på, om I får succes med testen og løser jeres final problem statement, fordi selvom I ikke løser jeres final problem statement, hvis I har lært en masse, og I viser det jeres rapport og til eksamen, så kan I stadig få 12. Her er et eksempel på conclusion. Så har vi også et meget vigtigt afsnit, der hedder bibliografi. Og i bibliografi-afsnittet, så vil jeg gerne have, at I følger en standard, som bibliotekardamerne kommer til at præsentere jer for, hvor der altid er årstal og så videre, og det er meget pænt skrevet. Så er det også ret vigtigt, at I arbejder med teknologier. For eksempel virtual reality scene og augmented reality, at I ikke refererer til artikler, der er skrevet for 30 år siden. Fordi vi arbejder tit med felter, som udvikler sig hele tiden. Men hvis det er sådan nogle evalueringsmetoder og så videre, så kan det godt nogle gange være, at man bruger ældre artikler. Det er okay, men tekniske artikler, de skal helst være lidt nye. Ja, det var faktisk noget af mine studerende lavede til mig, at putte det i deres væg, fordi man skal have referencer til alting. Det er også en anden pointe, jeg skal lige huske at komme med, det er, at når jeg skriver jeres rapport for eksempel, at de fleste gymnasie, eller det er bare et forslag til, hvad I kunne skrive, de fleste gymnasieelever bruger uddannelsesguiden.dk for at finde ud af, hvilken videregående uddannelse de skal vælge. Når I kommer med sådan en udsagn, hvis I ikke har en reference, der backer det op, så trækker det jer ned til eksamen rigtig meget. Når I kommer med udsagn, så skal det altid backes op af et eller andet, en artikel, nogle data, et eller andet, som I refererer til. Og det kunne så være Danmarks Statistik, eller hvad ved jeg.
Det er bare en idé, ikke? Eller at Interactive Public Displays har vist sig at være effektiv til at informere folk omkring uddannelser. Hvis I kommer med sådan en udsagn, så skal I referere til en forskning, der rent faktisk har undersøgt, om det her er rigtigt, og at Interactive Public Displays kan hjælpe folk med at vælge uddannelser. Så alt skal have en reference. Der skal ikke komme et eller andet udsagn ud af det blå luft, ellers bliver vi som eksaminator sur. Så husk jeres referencer. Så i løbet af metodologi hver semester, bare opsummere, I analyserer problemet, I designer en løsning, I implementerer det, og så evaluerer I det. Og så skriver I en rapport, og efter det rapport der, så skal I lave en AV production, som der er en guide til her på Moodle-siden omkring, hvordan man laver en AV production. Den er her. I skal følge den. Og der. Nå, det kan jeg godt sige, at det er en forkert dokument, jeg har uploadet. Det skal jeg lige huske at fikse. Men ja, I skal lave en AV production, I skal skrive en rapport, I skal arbejde sammen. Og en måde, jeg vil arbejde sammen på, det er, igen, I bliver en startup virksomhed. Den gruppe, vi sætter jer i det her omgang, sig det som om, at I er kommet og bliver headhunted til startup. Det skal lave det her Interactive Public Display, og lad os sige som om, I fik ikke løn for det. Jeg vil møde hver dag i jeres grupperum sammen, arbejde sammen om at løse det her problem. Hvad skal vi lave? Hvordan skal vi designe det her? Hvad er problemet? Okay, og så uddirigerer I opgaverne til hinanden. Nå, men hvis du går ind på uddannelsesguiden og finder ud af, hvad der bliver skrevet om ideologi der, så går jeg ind på, studieordning og prøver at læse lidt omkring det. Så går du over, så I uddirigerer opgaver om morgenen, ikke? Så går I i gang. Så finder I information, og så bliver der inden det bliver sat til at skrive det afsnit, der handler om for eksempel ideologi. Mens de andre går videre med at kigge på artiklerne omkring Interactive Public Displays, som jeg har lagt på Moodle. Og læser det, og når vedkommende har læst det, skriver vedkommende en afsnit om det, eller måske kan det være to, der arbejder sammen om det, og så går I videre med det. Og der er så nogle værktøjer, man kan bruge til det, som jeg kan lave nogle guides til på et tidspunkt. For eksempel Trello bruger jeg nogle gange til at gøre det osv. Der er mange måder at gøre det på. Vi kommer til at snakke meget mere om det, men vi mødes, jeg vil sige møde klokken 9, selvom der ikke står noget fag på jeres schema. I har de der 2 fag. En introduktion til kreativ digital udvikling, og I har PBL. Der er nogle dage, hvor jeg ikke har noget fag, men der skal I arbejde på jeres projekt. Der vil jeg råde jer til at møde op klokken 9. Tidligere, hvis jeg har lyst, men ikke senere. Og så gå i gang. Hold en møde først. Hvad skal vi lave? Hvem skal lave hvad? Gå i gang. Og så hold igen møde nogle timer senere. Hvordan går det? Og så vil jeg råde jer til ikke gå til hjem. Giv gas. Det her det er jeres fremtid. Så bliv og giv gas og arbejde sammen. Og man arbejder bedst sammen. Det med at arbejde hjemmefra, det vil jeg virkelig ikke anbefale. Fordi så er man ikke med i startup-livet. Og man er ikke sikker på, hvad de andre træffer beslutninger uden en osv. Så sørg for at mødes sammen og arbejde fysisk. Vi har gjort grupperum klar til jer, som er hver gruppe for deres egen område, med jeres egen bord og tavle og alt muligt. I kan putte alt muligt på væggene, og I kan indrette den, som det passer jer, og gøre jer, så I føler jer hjemme i grupperummet. Jeg plejer at arbejde sådan, da jeg arbejdede med ideologi, at vi lavede aftaler, hvor vi arbejdede 50 minutter, og så holdt vi 10 minutters pause. Så arbejdede vi 50 minutter, og så holdt vi 10 minutters pause. Det kan jeg anbefale, sådan så at alle holder pause på samme tidspunkt. Fordi hvis der er nabofætteren ved siden af mig, hvis han holder pause, så kan det godt være demotiverende for mig. Så ja, det vil jeg også anbefale. Men ja, ellers så mødes vi her til september, hvor vi laver Q&A. Så hvis I har nogle spørgsmål, hvis der er noget, jeg kommer i tanke om, jeg ikke har fortalt jer i det her video, så vil jeg sige det. Men ja, så glæder jeg mig til at komme i gang, og det bliver så fedt. Og jeg personligt synes, det er det bedste beslutning, jeg har truffet i mit liv. At starte på mediologi, og det ved jeg mange af mine andre kolleger, altså ikke bare mediologer, men er ude fra hele verden, alt fra Apple til Star Wars, til Lærdal, til alle mulige andre virksomheder, de har været glade for det her læst mediologi. Så det her er starten på jeres liv, på jeres karriereliv, starten på jeres karriere kan man sige, eller i hvert fald en stor afsnit af et skridt i jeres karriere. Så tag det alvorligt, giv det gas, og så kommer I til at opnå fede ting, og vi kommer til at lave fede ting sammen i løbet af studiet, mens vi også har det sjovt. Så ja, endnu en gang, velkommen tid, og jeg glæder mig til at møde jer i virkeligheden og sige hej til jer alle sammen. Vi ses in real life snart. Og den her lægger jeg på YouTube, så hvad plejer man at sige? Remember to like and subscribe. Ja, vi ses!